Denne video handler om, hvordan man tilføjer en mailadresse i det nye Google Analytics Interface version 5.0. For at komme ind i opsætningsområdet, hvor man tilføjer mailen, skal du klikke på tandhjulet heroppe i højre hjørne. Så skal du vælge det menupunkt, der hedder Users eller brugere, der ligger her i midten. Når du klikker her, kan du vælge plus New User for at tilføje en ekstra bruger. Det gør vi så. Inden du tilføjer en ny mail, skal du lige være opmærksom på, om det er den helt rigtige profil og konto, at du er ved at tilføje brugeren til. I det her tilfælde er det, så vi indtaster e-mailadressen under Enter User Information. I det her tilfælde er det webshopindex1@webshopindex.dk, og det taster du derfor. Du kan give to forskellige niveauer af adgang. Det ene det er user, og det andet det er administrator. Som user giver man kun adgang til én profil, og brugeren kan kun komme ind og se data, men ikke justere noget. Som administrator giver du adgang til de profiler, der er sat op i den pågældende konto, samt mulighed for at gå ind og kigge på selve opsætningen af kontoen også. I forhold til Webshop Index vil det være rigtig fint med administratoradgang, så kan jeg meget bedre kontrollere, at tingene er sat korrekt op, og at data er korrekte, og på den måde sikre, at det bliver en høj kvalitet, der er i indekset hele tiden. Så derfor vælger vi administrator, og så er det blot at klikke på Create User. Nu har mailen fået adgang, og I kan se, at den står her nederst. Tilbage er der kun at sige rigtig god fornøjelse med Webshop Index.